Og lige at smide den ud, den der stribe, eller så får du en. Okay. Det var blevet rigtig fint, deres butik, ikke? Ja. Ja, ja, ja. Sådan, Lennart. Ja, var lige ved at sige det. Kan også godt være en lille en. Den går ikke i overfladen. Jeg tror sgu, det er en havre, Lennart. Stærk, Lennart. Ja, men hunden plejer at gå i overfladen relativt hurtigt, ikke? Sådan. Og så på den der, den lille frække. Den er også total fræk, den der. Ah, han er tyk. Jeg tror ikke, han holder målet, men han er fandme tyk. Han kunne godt lide den der. Den havde han ikke set før. Den er fin. Tæt på. Ja. Jeg tror ikke, den holder mod. Men den er mega tyk. Ja. Og jeg har tydeligt kunne se, at der har været mange af de der små tykke fisk her. Med lidt god vilje kunne vi godt strække den. Han går, den der, den var lækker, sagde han. Den har jeg ikke set før. Jeg låner den lige lidt. Super fedt med de der net. Jeg har ikke haft en, der har hoppet ud endnu. Ja, jeg tror ikke, det er så tosset, eller så slapper de af. Så stresser de ikke sådan her. Det ligner... Ja, det er hundstyler. Hey. Skal jeg ikke svømme med mit net? Stærk, Lennart. Sådan. Den første i år? Ja, sådan. Ja, jamen det er PR i havnen. Ja, ja, men den er fin, den der. Der er rigtig sul på ham. Det med rejer og hundestejler. Hvor er sulten ham her? Hvad hedder den der, Lennart? Ja, det kalder vi den fra nu af. Aner det? I 19 gram. I 17, 18, 19 gram. Aner det ikke? For har... Godmorgen. Velkommen til Jespers Fiskemorgenshow. Jeg har lige taget Lennart med. Her har vi der. Og... Han fisker med sin nye en fra Janderbo, der hedder aner det ikke. Men han fik en super fin en. Han er rigtig tyk, ham. Han er ikke så stor. Men han skal lige sprøjte på kameraet. Men det er rigtig fedt finde. Og den er heller ikke klippet der, så det er en rigtig fisk. Ikke en af de der udsætter. Nu vil han gerne have det. Vi kan lige finde vej. Vi ses. Tak for det. Tillykke med det, Lennart.